har set i mit fjernsyn, at nu går galt med alt det vi skylder og ikke har betalt. Alt skjæld og uk og kun få er tilfreds, og gammel og ung, jeg ses spædbørn har stress. Alt skjæld og uk og kun få er tilfreds, og gammel og ung, jeg ses spædbørn har stress. Alting det stiger, kun kronen går ned. Alt mens de ser, vi skal bruge mere og mere. Og så skal vi spare, og så skal vi bruge. Parolen der skjuter 3 gange en uge. Ja, så skal vi spare, og så skal vi bruge. Parolen der skjuter 3 gange en uge. Hvor billeder er tysk, og hvor fjernsyn japansk, og det vi kan sætte i, det er amerikansk. Hvad er for noget? Hvad er med? Hvordan er vi kommet så tag se os der? Ja, hvad er for noget? Hvad er med? Hvordan er vi kommet så tag se os der? Det er jo alle en ting, som vi nød vil være ved, at vi søger de kål, som vi selv har svind til. For de flest har jo magten, så det er så nemt. Det bliver præcis, som de flest har bestemt. Ja, de flest har jo magten, så det er så nemt. Det er jo præcis, som de flest har bestemt. Men hvor vi klog bare for det, at vi er måneder i flok. Tænk så klog vi kunne blive, hvis vi bare var nok. Men der er nogen ting, det er jo skønt at have vidst. Om de flest er de bedst, eller bare de flest. Ja, der er nogen ting, det er jo skønt at have vidst. Om de flest er de bedst, eller bare de flest.